Hej alle sammen, velkommen til den her video. Det her det er så den første afsnit af Trix. Og hvis du vil se endnu et afsnit af Trix, så skal du bare smide et like på den her video, fordi så kommer der nemlig en toer. Men ny video. Det her er bottleflip ind mod væggen. Jeg kan selvfølgelig også uden væggen som støtte. Det her er bottleflip på sommer. Here we go. Det her er bottleflip ind mod væggen og på sommer. Here we go. Skal vi sige, at den der tæller? Den var jo på sokken. Okay, nu gør jeg det. Den der, den er på sokken. Det der. Det her er telefonen nede i sofa-reven. Here we go. Det her er kasketten over telefonen. Here we go. Ja! Det her er køkkenrullen bottle flip. Af bottleflip, køkkenrulle bottleflip på tallerken, på den her tallerken, jeg selv har tegnet. Here we go! Yes, man! Det var bottleflip. Så nu til køkkenrulle bottleflip. I don't wanna stop. Det her er køkkenrulle og køkkenrulle holderen. Af toiletpapir ned i den her flotte gule skål. Here we go. Yes! Det her er toilet
bottle flip ned i skålen, og den skal lande sådan her. Here we go. Det her er kasket, og på kasketholderen. Jeg står lige ved kameraet, og det er her, jeg skal kaste fra. Here we go! Det her er håndbolden ned i kassen, og jeg står i den her cirkel, som der er lavet en ledning. Jeg ved godt, at det ikke lyder så svært, men lige om lidt, så kommer der noget, der er lidt sværere. Men det her er håndboldkast ned i papkassen. Og nu håndboldkast ned i papkassen, baglæns, plus imellem benene. Det her, det er et håndboldkast ned i papkassen, sidelæns. Uden at kigge. Det er da godt. En lille flaske bottle flip ned i det her gaffetape. Here we go. Yes! Det her er en lille flaske bottle flip oven på det her køkkenrulle. Ja, så here we go. Jeg har bottle flip med en lille flaske, hvor jeg skal lave bottle flip, og så skal den lande sådan her i. Så here we go. Yes, man! Okay, nu placerer vi gaffetape oven på køkkenrullen, så nu skal jeg lave bottle flip, normal bottle flip, hvor den skal gøre sådan her, og så skal den altså lande sådan her nede i. Så
Here we go. Det her er bottle flip med en lille flaske, hvor den skal flyve igennem her. Bottle flip. Ned i her. Og som I kan se, så skal den lande sådan her. Så der er altså en gaffer tape holder, og der skal den lande ned i. Så så here we go. Og hvorfor der er gaffetæp her, det er bare fordi, så støtter den lige, så ja. Boom! Det her er det aller sidste trick for det her. Det andet sidste trick. Så vi har toiletpapir, køkkenrulle, gaffetæp, og hvis vi er heldige, så må den lande sådan her, og den må lande nede i hullet. Jeg håber, at den lander sådan der. Men det får vi jo at se, så here we go, yeah! Boom, man! Første try, men vi skal lige se, om jeg faktisk godt kan lande den kolon nede i hul. Det kunne jeg så ikke, nej! Hej, Pappika! Det her er mynte i gaffen, så det er altså de revner, der er i gaffen. Så here we go. Jeg har aldrig prøvet det før. Ja, det var langt fra. Slow motion.